Det er 20. gang den hundepose. Den har lagt sig lige når Tim han skulle til at køre. Hør se, den lander altid der igen. Lige meget hvad man gør. Nu er der ikke rigtig nogen biler. Nej, nu kan du godt komme, hvis Ulrik lige rykker sig. Okay, nu kommer der ikke nogen. Okay. Ja. Nu kommer der en. Nej, det gør jeg. Men den skal ikke herind, håber vi. Okay, nu kan du godt, Tim. Nej. Ja. Kom bil. Og nu. Sådan der. Oh yeah.